Til at starte med, så vil dårligdommerne gerne have lov til at sige, at vi ikke personligt kunne lave noget, der var bedre end de titler, vi snakker om. Det er pissesvært at lave kunst, og alle film er jo i grunden kunst. De film, vi snakker om i den her podcast, er bare virkelig, virkelig, virkelig dårlig kunst. Penge, pistoler, skrigeri, en møghamrende irriterende storebror samt en hysterisk kvinde og en døende mand på bagsædet. Men nok om, når min familie skal køre til Jylland i juleferien. Og så har jeg indsat en lang pause til, at folk kan grine af her, så de ikke behøver pausen at spole tilbage. Og lad os lige give den lidt. Sådan. Filmen, det i den her gang skal handle om, leger med tanken, hvad nu hvis vi kunne få en time og 15 minutter til at føles længere end filmen Interstellar? Og hvad nu hvis de to bankrøver i vores såkaldte psykologiske thriller havde en lang snak om fine mader? Dårligdommerne har set Ambulancen. Dårligdommerne. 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 Har du en hård kant? Fordi jeg har en hård bagkant. Jeg skal mødes med en ven klokken 8. Hvorfor aftaler du ting? Den er sjov. Jamen, fordi at, vi havde aftalt at mødes 15.30, Troels. Hvorfor aftaler du ting ud over med os? Fordi at jeg skal se afsnit af Game of Thrones i aften med min ven. Og med min ven, så mener jeg, at det er den her papfigur, som jeg har tegnet. Det er din højre hånd, du skal se Game of Thrones med. Prøv lige at tage. Nå, det er fordi, du sidder så langt væk. Ja, jeg sidder helt herovre. Hej. Hey. Ej, for er det dog irriterende. Og I kigger aldrig på hinanden, så I drejer ikke hovedet. Det er faktisk med min kontrakt, at aldrig kigge sideburns i øjnene. Okay. Det kan han ikke lide. Jamen, jeg skal bare lige vide det. Vi optager jo dem her back-to-back, Jonas, fordi at, vi arbejder forud i forhold til, at jeg skal sende de der 5 uger, så jeg laver lige nogle versioner af det her, så jeg kan klippe i det. Velkommen til Dårligdommerne, afsnit 16. Velkommen til Dårligdommerne, afsnit 17. Velkommen til Dårligdommerne, afsnit 18. Bare yeah, så vi har noget at klippe med. Afsnit 18. Er det det efter? Det er afsnit 18. Nej, men fordi jeg tænker, at Commando bliver vores næste. Nå ja, det kan det også godt være. Velkommen til Dårligdommerne, afsnit 19. Velkommen til Dårligdommerne, afsnit 20. Ved min side, der sidder Troels Møller, Christoffer Sideburns Andersen, og en af de mænd i Danmark, der laver muligvis den bedste radio, man kan opspore, især på en kanal som P3, Jonas Vesterbø. Tak. Woo! Jonas, hvor er det, vi kender dig fra? Det har du lige sagt for P3. Ja, men du, hvis man er heldig, så kan man sgu da også finde dig på en eller anden. Er der ikke stadig genudsendelser af Lokomød Brænder? Jo, det er et program på Ultra, hvis der var nogen, der skulle være i tvivl, hvor jeg har spillet gøjler op til flere forskellige roller. Og så hvis der er nogen, der har været greve, så har de måske set mig dernede, for det der kommer jeg fra. Så det er nok det, du tænker på. Rollen som gøjler, var det en, der faldt naturligt, eller hvordan? Var det meget svært? Var det sådan noget method acting på noget, du skulle ind i? Ja, det er noget, jeg har trænet til. Okay. Men gøjler, det betyder mange ting. Det betyder at skrive ned, finde på, spille skuespil. Noget med børn, ikke? Okay. Så jeg laver noget med børn. Nej, det kan man ikke slutte af med. Noget med børn. Jamen, det er noget med børn. Men fedt, at du vil være med i dag. Det er super fedt, du vil være. Tak, fordi jeg måtte. Jeg er glad. Og tak, fordi du har valgt. Ja, jeg tænker, at det er dig, der har valgt den her film et eller andet sted. Jo. Kan du fortælle, hvorfor, det kan man Jonas, godt sige, at du har valgt Ambulancen? Ja, det kan du tro, fordi jeg har været inde og se den for 10 år siden. Til forpremiere, sådan meget specielt. Thomas Bo Larsen var der. Han er jo en af de bærende roller i filmen. Ja, det må man sige. Og det var, jeg har en brandmandsven. Det var ham, der inviterede mig med i biografen til den her forpremiere. Han havde fået fribilletter eller hvad til premiere? Ja, det var hele brandstationen, der var blevet inviteret ind i Københavns brandvæsen. Der holdt ambulance ude foran, der gik folk rundt med borger. Du ved, det fint skulle det være. Så kom Thomas Bo Larsen ind, inden filmen startede, og fortalte om, at den her film har lavet kraftet af helvede. Eller, jeg kan ikke huske, hvad han sagde det 10 år siden, ikke? Det lyder som noget, han kunne finde på at sige. Jamen, det var det. Jeg prøvede også, lød det meget godt. Jeg prøvede at imitere ham. Ja, han siger kraftedme i den her film. Han var kraftedme, hold op, save. Nej, det er lige meget. Men han var der i hvert fald, og jeg tror, han forsvandt undervejs, fordi jeg så ham ikke, da den sluttede filmen i hvert fald. Men det var sjovt nok. Men det var også et hardcore publikum, fordi det var en ambulance, det her, og der bliver reddet nogle mennesker i filmen og sådan noget. Det var folk, der havde med redninger at gøre. Ja, hvad hedder det? Redninger? Ja, det gør det vel, i flere tal. Ja. Ikke rednings. Det var folk, der havde taget førstehjælpskursus i hvert fald. Ja, som minimum, må man da håbe. Jeg kan jo så lige følge op på den historie, fordi jeg har også været inde og se den. Jeg var inde til en screening inde i Cinemateket sammen med en daværende kæreste. Playa. Og og det skulle være en rigtig romantisk film, nej. Synes han også, den var god? Men det gjorde han. men prøv at høre, vi blev udstukket nogle kort, efter filmen var slut. Og, hvor vi så skulle skrive, om vi havde nogle kommentarer til den her film.
og det kort var for småt til de kommentarer, som jeg havde i hvert fald. Jeg synes simpelthen, at det var... Jeg skulle lige til at sige, hvis du fik et kort til at skrive, hvad der gav med film. Altså, jeg sidder her med 7 af 4 sider tekstskrevet. Det var sådan halv af 4 sider, ikke? Hvad kunne du godt tænke dig at lave om i den her film? Troels, jeg var ude for præcis det samme med den film, der hedder Himmerland, som jeg også håber, vi tager os af på et tidspunkt i den her. Og var det også noget med, at man kunne sætte flueben ud for 4 forskellige kategorier? Ja. God, dårlig, den vil jeg ikke anbefale, eller den vil jeg anbefale. Det var der, og så var der også en kommentarfelt, ikke? Ja. Og jeg kan huske, at jeg rev sådan noget så grusomt, og så fordi, at jeg synes, jeg havde lige pludselig en aktie i den her film på en eller anden måde, så jeg tog faktisk ind og så den en gang til i biografen, bagefter, for at se, hvor mange ændringer de har lavet ud fra det kort, jeg havde givet dem. That's how they get you. Og de havde ikke lavet en eneste ændring. Oh, det var, den var eksakt lige så horribel. Jeg vil gerne lige, må jeg lige understrege noget? At jeg havde svært ved at finde tid til at se den her film, så fredag morgen klokken 5:30 om morgenen, der ringer mit ur for, at jeg skal springe ud af sengen og se den her film. Så den allerede fra starten af, der hader jeg den her film. Bare for at gøre mit liv lidt mere irriterende. Man kan finde den på dansk Netflix. Ja. Ja, obviously, man kan ikke finde den på amerikansk. og vi skal lige have et roll call, det vi kalder genganger i Dårligdommernes Univers. Hvem vil byde ind? Ja, Thomas Bo Larsen. Ja. For hvad? For blandt andet Nattens Engel. Og? Ja. Og? Putter kraftet med ikke armlæn op på den her mand. Nå ja, sidste time. Sidste time, ja. Og så er der også Helle Fagerlid. Ja, fra Farligt Venskab. Yes. Ja. Mm. Og instruktøren. Ja, som har lavet hvad? Laurits Munk Petersen har også lavet ret tæt på en kant. Overkanten. God, er det ham? Jeg synes nok, jeg genkender hans navn. Jeg tænker, what the fuck? Og jeg har ikke lyst til at sige det, fordi jeg har enormt meget respekt for Peter. Jeg synes, han er en cool dude, men det er også ham, der har lavet musikken, ligesom han gjorde til Overkanten af samme instruktør. Ja. Var der musik med i den her film? Det tror jeg. I glemmer en, og det er en lille cameo. Hun spiller kvindelig bilist. Hun har vist patter i de to film, hun tidligere var med rigtigt. I. Karin Rørbæk. Fucking Skyggen. Hvem er det af dem? Det er det, jeg faktisk godt mærke til. Nå, det er hende med babyen. Ja, lige præcis. Nå, hun har vist patter simpelthen. Nå. Du skal høre vores podcast lidt mere, så finder du ud af, hvilke film du skal se. Det er en god idé. Ja. Inden vi går i gang med den her, så skal jeg bare lige høre. Jeg så jo, at den er blevet støttet af det Danske Filminstitut. Yes. Den har garanteret fået meget mere i støtteordninger, men hvad tror I, det Danske Filminstitut bød ind med? 1,5 mil. 5,5. Hold da kæft. 5,5 millioner kroner. Hmm. Altså, det er jo det her budget gange 80. Må jeg sende en lille hilsen til Ask Hasselbald, som jo sagde til os, I ved simpelthen ikke, hvor meget det koster at lave film. Nej, Ask, det gør vi ikke, men det er for dyrt. Ja, det er. Det kan vi udlede af det her. Det er simpelthen bare for dyrt. Ja, Ask, han rettede jo så faktisk lidt og sagde, at film er bare fucking dyr, det må I lære, drenge. Altså, 5,5 er... Jeg godtager ikke 5,5 for den her film. Nej, okay. Det nægter jeg simpelthen også. Hvad så med de tre regler, som filmen er lavet under? Jeg ved ikke, om I kender de tre regler. Det er rigtig interessant, du siger det her, fordi at jeg fandt ud af, at det var åbenbart sådan en eller anden nogle benspænd, de gav sig selv. De kalder det for det første en psykologisk thriller, altså manusforfatterne og instruktøren. Så var der tre regler. Den ene var, nu må du lige hjælpe mig, Cybrids, at de skulle altid opholde sig i ambulancen. Ja, en location, ambulancen. Ja, der måtte ikke være mere end 4 af gangen. Ja, maks 4 karakterer inde i den her bil. Og hvad var den sidste? Det var, at den skal følge realtid. Det vil sige, at... Ej, det gør den endnu dummere. Det er perfekt. Det er derfor, den varer den her en time og et kvarter, fordi det tager den tur. Og det tager et bankrøveri og en gisse situation. Det gør det. Det er rigtig godt set. Nu, prøv at Okay. Er det en dogmefilm, det her? Kan vi ikke begynde på den her film, få snakket godt igennem? Fordi det med den tid... Jeg var ikke klar over de her trailer, men det med den tid, at den er realtid, der er nogle seriøse ting, vi bliver nødt til at snakke om her, så. Jim, kig på mig. Er du sikker på det her? Okay. Stop! Lad os gå! Vi tager den der! Hvad laver du, mand? Kom nu! Nej! Lad os fandt gøre, vi er mig! Find til ringen. Ring af, Frank! Du skal sgu ikke tænde for det lort, du. Du lover mig, at du ikke bliver vild med det her, ikke? Ja, ja. Og bilen, den holder der, hvor vi aftalte. Det er løgn. Det kræftede mig løgn, siger du. Skræft den bil, det er det eneste, jeg bad dig om. Åb den der, siger jeg. Jeg er kun mexikan. Du bliver sgu nødt til at give os noget arbejdsro herinde. Han dør! Giv mig pengene. Vi to, vi hjælper hinanden. Hjælper? Ved at køre mig ind i et vejtræ. Og så plukke mig ned bagefter.
sådan der. Er der sindssygt, det virker det her. Der har spurgt en madpakke til dig, vel? Jeg har brug for noget sukker. Du skal ikke sidde fin mad nu. Kan vi lige starte ud med, at vi ser jo faktisk ikke karaktererne, før de har fortalt hele præmissen. Nej, vi skal lige, det skriver også. Effektiv start, klar, lægger lige hele filmens handling ud, like this. Det er under 30 sekunder, tror jeg, der går. Ja, det er. Og navnene. Vi skal redde mor. Og navnene på, altså de starter med at sige, Tim, vi holder os til planen. Det skal vi, det skal nok gå, Frank. Altså ja. Det er virkelig sådan, slap nu af. Ind, ud og direkte med mor til Kiel. Ja. Ej. Prøv nu at høre. Jeg har ikke skrevet mange film i mit liv, men ease into it. Altså, roligt, få mig ind i stemningen, få mig ind i miljøet, og sådan, i stedet for bare at sige, Frank, Tim, bankrøveri, så kører vi mor til Kiel, fordi, nej, hold op. Jeg er jo falleret manusforfatter, men selv jeg med mine retarderede egenskaber ved, at man ikke bare, altså, det er kunsten at lave film, mener jeg, at det der med, at du giver nogle brikker til puslespillet undervejs. Ja. Her, der er puslespillet samlet og rakt til dig fra start af. Ja. Og det gør det bare så interessant. Men så begynder de at pille puslespillet fra hinanden. Altså, og det gør det sådan endnu mere kompliceret. Det giver slet ikke nogen mening. Tim, uanset hvad der sker, så holder vi os til planen. Er der med? Vi skal nok gå der, Frank. Hvis det her skal lykkes, så skal den holdes fuldstændig. Ind, ud og direkte med mor til Kiel. Er der med? Ingen skud og ingen død. Godt. For jeg skal ikke ind og sidde igen. Du skal ikke igennem det samme lort, som jeg har været igennem. Ja. Nu skaffer vi de 130. Og i morgen, der er mor i behandling igen. Men... Ja, det var starten. De planlægger et bankrøveri, og så klipper de direkte videre til, at man ser, at de sidder og har den her slutning af den her samtale. Og jeg gad godt, altså har de siddet inde i den bil med masker på midt på Vesterbrogade, og der er ingen, der ser dem? Det er for sindssygt. Nej, og der er ingen, der ser dem, fordi at gaden er fuldstændig spadet af. Der er ingen biler, fordi der har stået en eller anden, en runner, og sagt til folk, no, vi har spadet gaden af, vi skal lave et bankrøveri. Det virker super urealistisk, fordi banken er åben, ikke også? Hvad er klokken 10 eller sådan noget? 11. Ja. Banken er åben. Ja. Det er myldretid, det er på Vesterbrogade eller Gammel Kongevej. Istedgade. Det er skidt lige meget, fordi der burde være mega meget trafik. Der er ingenting. Overhovedet. Og så den der bank. Så i banken? Ej, hvor er det dårligt lavet. Bank Nord. Det ligner en faktabutik, altså. Det er helt fucked. Der er ingen kamera udenfor. Der er ingen hæveautomat. Nej, der er ingenting. Ja, men jeg bliver sgu sur, altså. Men hvad synes I egentlig om... Hvis du bliver sur allerede nu? Jamen, det bliver meget værre. Vi er to minutter inde i filmen. Men kan vi være enige om, at det tracking-skud, der er på en eller anden form for dolly, der et kranskud, der løfter sig ned og filmer, at de går ud af bilen og ind i banken, og så hører vi det hele. Det havde været fedt, hvis det ikke var, fordi A, de spillede super skod, og B, der ikke var nogen mennesker på den der gade eller biler. Ja. Jamen, hvorfor har de lavet det kranskud? Hvorfor er mennesker? Fordi de har set Boogie Nights. Prøv, jeg vil godt lige stoppe. Der er mennesker, der går en børnehave lige forbi, mens de løber ind i banken og råber dit røveri. Så står der en mand uden for en bank. Det skal I lægge mærke. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til. Der står en skaldet mand uden for en bank. Han hører dem her råbe, det er et røveri! Så går han over ved vinduet og kigger ind af vinduet, som man normalt vil gøre, hvis der er nogen, der råber røveri. Det er faktisk seriøst. Så lige bagefter, så vender han sig bare om og står stille. Han har sagt, det er bare en filmoptagelse. Super. De bliver jagtet af politiet, fordi at der har været én regel, og det var, at de ikke må udløse et eneste skud. Og det gør Pau, Henriksens figur, med det samme. Ja, ja. Ja. Og noget sjovt, som Jonas har fortalt mig, fordi umiddelbart inden vi gik i gang, så kunne han ikke holde sin kæmpe. Du tog nærmest forskud på glæderne. Det er, at han siger, at de kommer ud, så kunne hun sgu da lade være med at trykke på alarmen. Men hvis man spoler tilbage, ligesom Jonas gør, hvad så? Jamen, så kan man høre, at skuddet kommer først, og så bagefter kommer den larmende alarm. Den plejer normalt også at være lydløs. Tror jeg, anden fordi snart. Han siger, hun trykkede på alarmen. Ja, ja. Og den kommer først efterfølgende. Er I så mærke til, hvor hurtigt det gik, da politiet kom? Der gik måske halvandet sekund. Så hørte du sirenerne fra politiet, efter alarmen i banken var gået i gang. Det er realistisk. Så kom politibilen kørende helt vildt hurtigt, bremser rimelig hårdt op foran banken, triller hen til banken, så er der en eller anden lydmixer, der har lagt en psykopat bremsespor på. Altså, det er så retarderet, altså.
han er idioten, ham der har lavet lyden. Jeg ved ikke, hvem det er. Det må I vide. Ej, jo. Det er mega fedt. Og indtil videre har vi jo faktisk ikke rigtig... Der er jo ikke blevet klippet så meget filmen nu. Altså, vi taler om et langt kontinuerligt skud. Og politiet holder ud foran banken. De begynder at skyde ind i banken. De kommer ud. Længere ned ad gaden kommer der så en ambulance. I skal først lige... I glemmer en meget, meget vigtig detalje under sådan et bankrøveri. Politiet råber ind til dem og siger, banken er omringet. Det var den ikke. De løber direkte forbi den ene dør, den eneste dør, der er, og politiet står 3 meter fra dem. Ja. Det er utroligt nemt at løbe væk fra den bank. Super realistisk. Jeg kan godt lide, at på siden af den her bil, der står en adresse og telefonnummer af deres flugtbil, altså den bil, de ankommer. Nej. Møllevej 6, nummeret er 32 53 35 00. Vi opfordrer ikke til noget, men så har man i hvert fald nummer på det. Helt sikkert. Der er noget, jeg gerne vil vide, fordi de bliver jo jagtet, og politiet begynder faktisk at skyde først. De laver et varselsskud, men før at vores to bankrøver har udvekslet et skud ude på gaden, så begynder de at skyde efter dem. Lige ved børnehaveklassen. Lige ved børnehaven. Det er super god stil. En masse børn. De sætter sig ind i bilen. Pau taber meget belejligt sin pistol. Ja. Sætter sig ind, og så i stedet for at køre væk, så bruger de tid på at vende ambulancen, og så køre mod politiet igen, hvor jeg var sådan, ej, I fortjener at blive skudt lige i hovedet. Så de stjæler altså den her ambulance, yes. Som bliver kørt af hvem? Hvem kører ambulancen? Altså, hvem er ham, der styrer ambulancen? Det er Pau til at starte med, ikke? Nej, men ham, som de stjæler den fra. Og ham, der står tilbage? Ja. Pas. Det er sgu da instruktør. Åh, selvfølgelig. Hvad så? Hej, instruktør. Okay. Det er sjovt, du er med. Men prøv at høre, de kører fra Vesterbro, klip, så er de på Bryggen. Ja, det går lynhurtigt. Det er det, vi bliver nødt til at snakke om, det med realtid. Fordi på et hvilket som helst tidspunkt, selv om natten, i København, så kan du ikke nå fra Vesterbro til Bryggen. Ja, men på 20 sekunder. Man ser dem jo også køre derop til, hvad hedder det, Dybelsbro og sådan noget deroppe. Ja, men det bliver lavet på to klip. På to klip. Nej, men har sirene, der kan de køre hurtigere, når de sætter den på. Ja, ja, det finder de ud af halvvejs. Ja. Jeg blev så træt af filmen, at jeg tænkte, nu stopper den. Ser I så, hvad der sker, når de tænder sirenen ved de andre biler? Hvad de gør? De går fuldstændig i panik. Jeg ved godt, folk er retarderet normalt i trafikken i virkeligheden Danmark, ikke også? Men når de tænder den der fucking sirene i den der ambulance, bilerne, de går helt kolde, parkerer på tværs inden ved fisketorvet, og der er ingen, der bakker tilbage. Bremser, bakker. De er helt fucked. Og politiet ved ikke, hvad de skal gøre. Jeg kan godt lide, at politiet har ikke rigtig... Altså, de kan ikke rigtig komme frem. Ambulancen, den kan komme frem, når den starter sin sirene, så flytter folk sig og kommer frem. Men politiet... Altså, hvis jeg nu kørte en bil, ikke, og jeg så, okay, der kommer en ambulance forfulgt af to politibiler, så vil jeg ikke først give plads til ambulancen for bagefter så at køre ind foran og blokere for politiet. Det giver ingen mening overhovedet, og politiet har sgu da også fucking sirener. Vi bliver simpelthen nødt til at snakke om noget andet, fordi de finder hurtigt ud af, at jeg tror, at vi er allerede her, hvor de finder ud af, hvordan fanden kan de blive med at følge efter os? Nej, det er faktisk først senere. Fordi jeg har skrevet, fordi på et tidspunkt, der siger Thomas Bo Larsen, eller der siger Pau til Thomas Bo Larsen, ej mand, hvordan fanden ved du alt det her? Og så svarer Thomas Bo Larsen, fordi jeg ikke skal ind og sidde igen. Og det har noget at gøre med... det er noget med, at han sidder og læser det der fucking kort, om hvor de skal køre hen og sådan noget. Jeg tror, præcis, I er meget langt sagt, fremme men, der, fordi vi har ikke engang opdaget de blinde passagerer endnu, der er om bag i ambulancen. Nej, det er rigtigt. Det er nemlig det. Men det er måske med den GPS der, jeg kan ikke huske det, men snak endelig videre. Men dem opdager de jo så nede ved den flugtbil, de skulle have været hen ved, ikke? Altså, de kommer ned... For det første, der vil jeg gerne have lov til at sige, at Thomas Bo Larsen er jo verdens dårligste kriminel, fordi han kender overhovedet ikke Københavnsområdet. Hvor de skal finde vej der, hvor er vi nu? Og så må han finde et kort, hvor det sådan, altså, har I aldrig kørt ud ved Fisketorvet før? Aner I ikke, hvor I er? Så lige pludselig, i det, hvor de kommer ud ved havnen, og de skal finde deres flugtbil, som Pau Henriksen har sørget for, så trækker han i håndbremsen. Ja. De bliver jagtet af politiet, venner, og så har Thomas Bo Larsen i citationstegn samtalen med Pau Henriksen. Ja. Du har aldrig tænkt dig at gøre det her. Efter den her dag, så vil du aldrig vende tilbage til det her igen. Den samtale, den tager man senere. Ja, det er ikke lige nu, venner. Du trækker ikke håndbremsen, mens du er på flugt fra politiet, og så tager samtalen. Ej. Så finder de ud af, at Helle Fagrelid, hun er i bagrummet på den der ambulance, sammen med en patient. Don't we all just know that? Can Lægger I så mærke til, at lige så snart er Pau Henrik Tim der, hans karakter, opdager hende der, og Thomas Bo Larsen der, de opdager hende, så stikker han hovedet ind, Pau Henriksen der, og siger, hallo, har du en mobil på dig? Så siger hun nej. Så stikker han hånden direkte ind under hendes jakke, som er oppe ved brysthøjt, og tager en mobiltelefon ud. Punkt 1. Man har ikke en mobiltelefon oppe ved patterne. Og punkt 2. Altså, hvor fanden vidste han fra, at den var ved patterne?
Ja, men det er... Det er sgu et godt spørgsmål. Jamen altså, øj, hvor er det irriterende. Åh, altså. For helvede. Min yndlingsscene er, at der er sådan en lille vindue, der skiller deres forsæde fra bagenden af den der ambulance. Og på et tidspunkt, da de lukker den for hende, så siger hun sådan, nej! Ja. Men vi finder ud af, at hun kan bare åbne den selv. Ja. Nej! Det er bare så rigtigt. Det er lidt sådan, hun spiller skuespillet i den her. Det er meget teaterskuespil. Ej, hvor hun råber. Det var en af de ting, jeg skrev ned på det kort der efter den screen. Det var, I bliver simpelthen nødt til at skrue ned for hende, for hun skriger igennem hele filmen, og det er psykoirriterende at høre på. Mm-hmm. Det har de så ikke gjort, men det er hele tiden, nej, han dør, han dør! Men det er ikke til at holde ud og høre på. Men er det ikke meget normalt at være sådan, når du er uddannet redder, nej, gå i panik? Det er lige meget, at det er lige meget, det er lige meget, hvad der sker. Lige meget, hvad der sker med situationer, hun burde kunne håndtere som sygeplejerske, især som ambulancesygeplejerske, så skulle hun kunne håndtere de her situationer. Jeg vil godt forsvare hende lidt. Hun siger på et tidspunkt, at det kun er hendes tredje tur. Ja. Men hun burde have haft noget skoleforløb og sådan noget. Ikke? Hun er helt retineret. Min mor, hun er uddannet sygeplejerske. Tillykke. Dengang min far faldt en gang ned fra et træ højt op fra, efter at have skåret en gren ned, som væltede stigen, han stod på. Han gik ud som et lys. Og så min bror og jeg rendte ud og skulle se, hvad der skete med ham. Min mor, altså stone cold, fuldstændig. Kølig overblik. Ind og ring til ambulancen. Thomas, du sidder lige og holder hans hoved stille. Bum, bum, bum. Der var ikke snærten af panik. Det var hans fucking mand, der lå på jorden. Mm. Helle Fakkerhed aner ikke, hvem det her menneske, der ligger på borgen er, og hun er bare ved at dø. Og der kommer mange flere eksempler senere, men det skal jeg nok holde igen med lige nu. Så racer de afsted, de bliver nødt til at flukke bilen væk, så de racer afsted i ambulancen igen. Og tager sving, fordi det på et tidspunkt, så klipper de ned til speedometeret. Ja. De har jo virkelig meget fart på, 120 km i timen. Ja. Det næste klip er, at de tager et sving, og det er altså et T-sving, ikke? Ja. Med 120 timer. Det kan en ambulance og den her sådan havnesætning med en ambulance, der racer væk fra politibiler, får mig til at tænke på fucking bananen. Åh nej. Skrætten før din nabo. Og allerede her, der tænker jeg, åh gud. Er vi virkelig kommet videre i dansk film her i det? Hvad er det, 15 år efter? Ja. Hvor gammel er den her film? 2005. 10 år gammel. Ja. Og en anden detalje der med, når politiet kommer efter dem på havnen, de advarer lige først med deres sirene. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Nå, der kommer de så stille ikke. Jamen, det er hele vejen igennem. Var der nogen, der lagde mærke til Pau Skibs? Ja. Altså, hvor fucking stor den gipsarm er. Men hvorfor er det, han har fået den gipsarm? Det er fordi, at så kan vi høre hele hans historie. Men det er... Og igen, en lille smule klodset manuskrivning, fordi han stikker hovedet om til Helle Fakkerhed, og så lukker han bare hele filmens plot ud. Han åbner op for 2 minutter. Hvad er det galt med din arm? Om det er, fordi min mor er ved at dø, hun har cancer, jeg skal bruge 130.000, så har haft et lorteliv, og så måtte jeg ikke lege med min afføring, der var lille. Man får hele hans livshistorie, altså det er fucked. Hvad er der sket med din arm? Er den brækket? Hvad? Det var vagterne. Så brækkede den. Jim, du skal ikke af. Hun prøver bare at få dig til at snakke. Det er min mor. Det er vores mor. Hun er ved at dø. Kræft. Hun er kun 66. De er bare opgivet. Du har kun 2 uger tilbage. 2 uger, sagde de. Der er ikke mere, vi kan gøre for dig. Så kan man ikke holde ud og høre på. Så jeg nægtede at forlade lokalet. Så tilkaldte de vagterne, og så det er derfor, at... For helvede, mand! Men i Kiel, 130.000. Hold nu kæft! Det er det, der skal til. Ej, jeg bliver super. Det er så sindssygt. Min yndlingsscene i den her film, kan vi ikke tage den nu, den i krydset? Hvor at der er den kvindelige bilist med barnet, og Pau, der løber ud, og en håndværker, der stiger ud af bilen, løber efter en mand med en pistol, hvor det bare sådan, fuck den scene. Ja. Der tænker jeg, nu står den her film, altså nu stikker den helt ikke. Hun har fået bundet sine hænder også, og sådan noget. Hvad er det, helt ærligt, om i det rum, hun er om i, ikke? De binder hendes hænder, fordi hvad må hun ikke domme? Hun må ikke yde første hjælp. Så de bruger selv tid med hendes hænder bundne, vil hun stadig kunne give ham hjertemassage, hvilket hun overhovedet ikke kan finde ud af. Nej. Bruger tid på at binde hendes hænder
Fordi I røver. Fordi at så kan hun stikke af, men det giver ikke nogen mening, fordi at netop i den der krydsscene, der ser vi, hun kommer ud af ambulancen med sine hænder bundne, ja. Og så siger Thomas Bo Larsen, det er lige meget, vi kører bare uden hende. Og så siger hun, nej, jeg skal med, fordi at uden mig, så dør han. Det er sådan, okay, flot idiot, du har lige trådt ud af ambulancen og skabt problemer. Kan hun beslutte sig? Ja. Det, altså, den scene er fuldstændig er øst og vest. Det er den scene, hvor de prøver at stjæle en ny bil, fordi ja. Ambulancen vækker lidt for meget op, sikkert ja. Nok. Okay. Deres mor ringer, mens han står og prøver at stjæle en bil. Han mister fuldstændig fokus, fordi det gør man normalt, når man hijacker en bil. Så tager man telefonen, og mor ringer og siger, hej mor, hvad så? Nå, kan du ikke trække vejret? Kan du ikke trække vejret, mor? Og så 5 minutter efter, nu ved jeg godt, jeg springer lidt i det, 5 minutter efter, så ringer moren igen. Og så siger han så, åh, kan du trække vejret igen? Jamen altså, jamen, det, er jamen, det er så dumt det hele det vejen altså igennem. Selvfølgelig kan hun da trække vejret. Hun det, ringer igen for helvede. Jeg bliver sindssyg af de her. Altså alle de figurer, der er foran kameraet, jeg bliver sindssyg af dem. Men det er, også, det er også her, at Thomas Bo Larsen, han meget, meget fint siger, ah, for helvede, mand. Men han siger, han brokker sig over, nu bliver jeg kraftedet med sølet ind i kriminalitet igen. Yes, well, du har valgt at begå et bankrøveri. Det kan godt være, du gør det af de gode grunde, men du har ligesom selv valgt at... Jeg kan ikke forstå hånden på hjertet, dreng. Det her er ikke for et forsøg på at være morsom. Jeg kan ikke forstå, at den her film fik en biograf-release. Den virker ikke som noget, der er lavet til biografsalene. Det virker som noget, der er tænkt til at blive sendt en sen aften på TV2. Måske en afgangsfilm af en eller anden art. Der er for eksempel en scene, hvor de prøver at skille sig af med GPS'en, og så siger Pau, jamen så rammer jeg sgu da de der køer. Kan du se, der lastbil, der holder de der? Når vi kører forbi, så kast den op på ladet, ikke? Men så rammer jo de der køer der. Hvad er der skide på? Kast den op. Hvor det er sådan, okay, er det det, du tænker på, din idiot? Det er jo en joke. Ej, det, må vi lige snakke om det i øvrigt? Fordi at taglinen til den her film er, man stjæler sgu da ikke en ambulance. Og forsiden til den her film, jeg stod nede i Blockbuster, da vi fik den her film. Jeg har aldrig set den før. Jeg var overbevist om, indtil da jeg så den her film i går på det tidspunkt, vi optager, at det her var en komedie. Det er det ikke. Nej, det er fandme ikke. Plakaten, det faktisk, det var. Plakaten bliver antydet som en... Når du har opfattet det som... Jeg troede, det var en eller... Jeg var lige ved at sige ufrivillig. Nej, men at være en utilsigtet... Jeg troede, det var en sort komedie. Shit, man. Det tror jeg sgu ikke. Nej, jeg er 100% sikker på, at det her det er ment som et hardcore drama. Ja, et thriller drama, hvis det er noget. Det havde jeg ikke luret. Ja, thriller... Jeg vil ikke gå så langt til at kalde den thriller. Men de kalder ifølge den der manifestet, så kalder de det en psykologisk thriller, jo. Ja, ja, det går jeg ikke med til. Nej, okay. Sådan, det er bare, den har jeg ikke købt. Jeg må indrømme, jeg er meget træt af den her film. Hvad hedder det? Patienten, han vågner op. Hvad synes I om hans skuespil? Nu nævner jeg lige hans første replik. Han siger, skat, hvor er I? Hvor er I henne? Skat, hvor er vi? Vi er på vej til hospitalet. Bare tag det roligt. Hvad hedder du? Ej. Prøv at høre, Eivind. Vi skal nok sørge for... Hvor er Sarah? Hun er på vej derind. Børnene? Hvor er børnene? Der er blevet ringet til dem. De kommer alle sammen ind på hospitalet. Bare roligt. Eivind, rolig nu. Du skal nok gå i orden. Det er det første, han siger, da han vågner. Hvad Hvem synes er jeg, om nu, han er? Mick Peck. Det er ham, der spiller. Nej, det er Mick Peck. Nej, det er ham fra Flækgaard-reklamerne. Ja, det er. Det er der, jeg har set ham før. Han ligner jo sådan noget budgetudgaven af Ole Ernst. Han er virkelig sådan en tavlig udgave af ham. Ole Ernst. Jeg synes, han spiller som sådan... Altså, han ligger der og er dødeligt syg, ikke? Jeg synes, han spiller lidt som et barn, der leger... At barnet er forkølet. Altså sådan, mor, jeg har lidt skidt. Er det før eller efter, han er røget af borgen under jakken? Det kører ud, ud i skoven, for det ud af, når vi kører ud, fordi de finder ud af, der er en helikopter, der jagter os, så kører vi ud i skoven. Og først på det tidspunkt, fordi jeg har skrevet ned, det er noget, jeg så ikke kan sige, hvad det var, men ham her, jeg kunne ikke se nogen seler på ham. Han er ikke spændt fast, nej, så vidt jeg kan se. Det gør man altid, når man lægger en patient op på en borg. Og på trods af, han ikke er spændt fast, og på trods af, at de har kørt fuldstændig sindssygt, så er det først nu, hvor de ligesom kører stille og roligt ud over en mark, hvor det hele bare begynder at bumle derudad. Alt vælter og smadrer ud af den der fucking... Ja. Kunne man have forestillet sig, hun lige har åbnet op for, om han skulle have lidt luft, lige at slappe af med hosen? Nej, ikke når man fucking... Bare lidt for at forsvare den lidt. Ikke når man heller ikke er 100% negativ, man. De har taget et T-kryds med 120 i timen, og hun er så der om og tænker, ej, han skal sgu lige have lidt luft. Ja. Det tror jeg ikke. Jamen, nu prøver vi bare at være sød. Det er omkring her, hvor vi får at vide, at moren, som er ved at dø, som de skal redde nede i Kiel, ja,
Hun er 56 år gammel. Undskyld, hvor gammel er Thomas Bo Larsen i den her film? Det kan ikke passe. Hun har fået ham som 10-årig. Ja, det har hun vitterligt. Altså, fuck, mand. Fordi han er allerede pænt old i den her film. Hvor gammel er han? 40? 45? Han er 45 på det her tidspunkt, tror jeg. Så er hun rimelig ung mor. Ja. Det er lidt sindssygt. Rowdy mor. Men jeg elsker det klip, hvor de bare tager et højre sving ind på den mark, der, hvor de der fucking heste, de bliver så sindssygt skræmt. Ja. Man kan se, at de der heste, de har haft en dejlig, helt almindelig hverdag, og det har de egentlig gjort måske i en 10 års tid i træk. Og så brager den der ambulance ind igennem deres stille og rolige hegn ud ved den der mark. Jeg elsker de der heste, de tror, de skal dø. Er det så der, hvor Thomas Bo Larsen kigger sådan rigtig nævenyttigt på Pau Henriksen og siger, det er derfor, du skal holde dig for det her, fordi du har så ofte været i den her situation, ja. Thomas Bo Larsen? Ej, for helvede, altså. Okay, nu begynder forholdet mellem hendes sygeplejerske om bagved, eller om bag i ambulancen, og så de her to røvere. Det begynder at blive lidt mere venskabeligt nu. Ja, i hvert fald mellem hende og Pau. Ja, ja. Ej, må jeg lige sige noget med hensyn til hende? Jeg synes, hun er gudeskøn, Helle Fakkerle, ja, men hun kan ikke spille worth shit i den her film. Nej. Hun er katastrofalt irriterende. Altså, jeg gad godt vide, om der har været et manuskript til hende. Altså, fordi... Jo, det har det. Hun taler jo som om, det bliver læst op. Ja, det er det, der er problemet, ja, men, men det virker bare så uovervejet, det der bliver sagt. Nej, men det jeg tror, det er fordi, det er min teori, det her. Det er fordi, jeg snakker med min kæreste om det, og hun er ret sikker på, eller ved, at hun er meget, en meget dygtig teaterskuespiller, ja. Og meget kendt teaterskuespiller også, åbenbart. Det vidste jeg faktisk ikke. Jamen, det, ja. Men jeg tror simpelthen, når hun får et manus, det er bare min teori, så læser hun det, forstår det, husker det, og leverer det, som det bliver skrevet til hende. Hun er ikke en Thomas Bo Larsen, som winger den. Han, altså Thomas... Og lige smider et kraftedeme ind, lige for præcis. At få det til at virke naturligt. Nå, det er kraftedeme nok, ja. Det er det, jeg mener. Han... Men jeg tror også, problemet er, at hun lærer det, som hvis hun stod på scenen. Ja. Fordi at der er meget sådan tydelig kropssprog, og det bliver så overgjort altid. Det er fandme ærgerligt, for jeg kan godt lide hende, men fuck, hun stinker i den her rolle. Jeg tror, hun er skidegod på en teaterscene. Det Kongelige sikkert rigtig godt, men det her, det går ikke. Nu falder hele den her lagkage sammen under sin egen vægt. Det her, der hedder, det skal udspille sig inden for realtid. Fordi at manden, patienten, han dør. Hans hjerte stopper. Så siger hun, åh shit, nu skal han genopleves inden for 3-4 minutter. Jeg har taget tid. Hvor lang tid går der, indtil de får genoplevet ham? 6,5 minut. Fantastisk. Hvis den udspiller sig inden for realtid, så er han død. Ja. Ja, men, ja, de kan godt genopleve ham stadig, men så har han hjerneskade. Men så er hans hjerne væk, ja. Hurtigt spørgsmål. Når hans puls kommer under 100, så får han hjertestop. Det er de meget ops på. Er det, nu er jeg ikke læge, men jeg tænker... Jeg har faktisk skrevet ned til mig selv, at jeg desværre glemte, fordi jeg fik syge børn og det ene eller andet. Men... jeg ved ikke, om det er sandt. Der er mange ting i den her scene, som jeg vil have spurgt min mor om, fordi det er nogle ting, hun ved. Fordi jeg vil ikke lægge mærke til, da de skal genopleve med hjertestarteren der, så siger det, suk, da han får et stød, og så begynder lyset i ambulancen. Ja, så blinker det. Standard. Det batteri, den er ikke hukket op til den bil. Nu må de stoppe. Altså, det har en separate batteri. Men Troels, det er jo Laurits, instruktøren, ligesom med overkanten, han forstår ikke det tekniske. Ja. Men så skal du lave nogle film, der er 100% af bordet og bundet op på teknik. Men der er et eller andet i mig, og lytter derude, I må endelig rette mig, hvis jeg tager fejl. Jeg er næsten 100% sikker på, hvis hjertet er stoppet, og du ikke giver hjertemassage, så kan du ikke bare sprøjte adrenalin ind, og så starte hjertet på magisk måde af sig selv igen? Det kan du ikke. Det kunne lige Pulp Fiction. Ja, jeg tænker også, at det er en Pulp Fiction. Men Pulp Fiction passer ikke. Det er en, du behøver ikke stabbe dem ned igennem deres brystplade på den måde der. Nej, men det gør de i den her film, fordi han har set Pulp Fiction. Og han har så ikke læst lægebøgerne, han har så set Pulp Fiction, så tænkt, that's for real. Og det gør vi også bare. Ja, bortset fra, at hun laver faktisk ikke stabbetingen. Hun placerer den bare ned igennem sådan tjung. Ja, trykker godt til. Og trykker godt til. Så han med kniven. Ja. Lad være. Du skal ikke nævne den scene. Jeg synes, nu siger jeg lige igen, noget, der irriterer mig mest ved den her film, det er, at der er altså usandsynligt lidt plot i den. Og når vi så når til det her med, at Pau og Helle Fakkerle, de skal ligesom blive bedre venner, så forklarer de Gud hjælp med et plot, som er blevet forklaret 3 gange før. Ja. Og så forklarer de det igen, bare langsommere og mere... Det er jeg skrevet, at de gentager sig selv. Nej. Og det er derfor, jeg ikke forstår, hvorfor ventede vi ikke med at få det revealed indtil nu, indtil hun spørger. Præcis. Fordi at så er vi ligesom en forlængelse af hende. Ja. Så vi kan identificere os med hende. Det giver ikke nogen mening. Fordi vi har fået at vide, hvorfor de har lavet bankrøveriet. Vi har fået at vide, at moren er syg. Vi har fået at vide, at hvis ikke de redder ham om bag ambulancen, så dør han. Det har jeg fattet. Det har jeg fattet i 20 minutter. Ja. Og så skal man sidde og gå hjem med i 5 minutter og se på, at de snakker om, at det er det, der... Altså, nej. Jeg tror, vi vil have knækket Christoffer med den her film. Nej, men og noget, der er endnu værre. Ikke? Jeg stod op klokken 5:30 om natten for at se den her film. Ja. Hvad har du regnet med? Altså? Jeg har lige forgrebet mig på Helle Fakkerle, ikke? Men vi bliver også lige nødt til at snakke om Pau Henriksen. Hans skuespil er simpelthen noget af det mest todimensionelle, enerverende, jeg nogensinde har set på. Luk nu munden, Pau. Men er det ikke, fordi han skal spille småretarderet i den? Jo, men det gør han altid.
Og det er fuldstændig samme rolle, han har i Anna Pihl. Og det problemet er, når du kaster en mand, der naturligt er så fjollet, så tror jeg også ydermere, at det er en komedie. Fordi manden har naturligt et eller andet funny bone. Eller også så kommer han til at spille måske ufrivilligt alle figurer lidt komisk. Det virker ja, det bare ikke. Jamen, jeg bliver sindssygt, at jeg stiger altså, på hans ene ansigtsudtryk. Jamen, efter for Helle Fagerlid i den her film, så, ligger han nummer to. Altså, jeg vil hurtigt lige sige, at der er mange ting galt med den her film. Jeg synes ikke, at Thomas Bo Larsen er en af dem. Jeg kan faktisk godt lide Thomas Bo Larsen i den her film. Han er bare Thomas Bo Larsen. Han så godt. Ja, jeg synes, han er så god til den rolle, så han, altså, hvis man skal snakke om noget positivt i den her, så er det Thomas Bo. Seriøst, det materiale, han har fået her, ikke? Ja. Der nailer han den i gåseøjne, ja. Fordi det kunne ikke have været bedre fra hans side. Nej, men det er jo typecasting, og han kan gøre det her i søvne på det her tidspunkt ja, i sin karriere. Han er så overlegen, men det er bare altså det er ikke en uventet rolle for ham. Prøv, jeg vil ikke snakke om laden endnu, jo, som du lige nævnte. Men det er den med kanylescenen. Ja, det er det kanylescenen, og han maler hvorfor der ikke nogen? Ja, netop. Hvorfor er der ikke nogen, der har nævnt, at han maler den? Fordi, kom, vi giver lige noget camomaling, så vi ikke genkender ambulancen. Oh, ja. Det ligner jo nogle polske håndværkere, der er på vej på 20-togt, og du kan stadig se din ambulance inden under alle de der det giver jo ingen mening at male den med sort tjære. Det er rigtigt. Jeg tænkte på... Jamen altså... Jeg tænkte, at det lignede den bil som Turtle Wagon, den de kører rundt i. Godt, ja. Eller noget, som Toxic Avenger har kastet op igen. Eller han maler den med sort tjære, og med det samme, han er færdig, så stikker han hænderne i lommen. Men tænker også, at han får sgu aldrig hænder op igen. Men prøv at, vi bliver også lige nødt til at snakke om en anden ting. Det er, at hvorfor er det... Altså, Thomas Bo er virkelig træt af Helle Fagerlid. Ja, og forståeligt. Ja, fair nok. Og han vil bare gerne af med hende. Pau er sådan lidt, jamen, han vil nok også egentlig gerne bare lige af med patienten og hende, men han vil også gerne redde ham der. Han skal ikke bare dø af det. Og de ender med sådan set også i den her lade situation med at bare sætte dem af og så skride. Ja. Hvilket er fair nok, fordi hvis du ejer en lade i en skov, så ligger der også et hus ret tæt på, som kan give hjælp. Det, du bygger ikke en lade midt ude i en skov. Men jeg sidder bare og tænker, hun havde en walkie-talkie til at starte med, som hun kunne snakke med centralen i. Den tog Thomas Bo Larsen? Ja. Giv hende dog tilbage og lad hende guide den derud for fanden. Det kan man ikke være så fucking svært. Den der boob-telefon, som du snakker om, Jonas, ja. Den kunne hun jo også bare lige få tilbage, så kan hun jo selv ringe. Det har de ikke tænkt på. De taber også deres pistoler og sådan noget undervejs. Jeg tror ikke, de tænker så langt. Nej, men seriøst. Altså, du siger det, Jonas. Prøv lige at høre her. Jeg håber ikke, jeg træder nogen over tæerne. Og folk, der lytter til den her podcast, men den her film, den understreger, ligesom den film, der hedder Nordvest, at kriminelle er snot dumme. Nej, også i virkeligheden. Fordi det her, det er nærmest som at se en dokumentar. Det her, det er folk, der tager afsted fra the scene of the crime, hvor der er en mand, der er ved at dø, uden at tjekke på, om de kan adressen, til når de ringer til 112. Det er til at blive sindssyg af. Og der, hvor han siger, jeg er ude i en skov på Sjælland. Fuck, hvorfor ved I det ikke? Jamen altså, det er klart, de ikke ved det. Og der tænker jeg også, der er to brødre i den her bil. Ikke? Den ene er rimelig tjekket til sine ting. Den anden er skingrende elendig til at være kriminel. Hvorfor er det ham, der er skængende elendig, der skal ringe op? Hvorfor er det ikke, at Thomas Bo Larsen tager den telefon og siger, nu sætter du dig der, holder din fede kæft, så kører jeg i bilen og ringer og sørger for resten af planen. Og så rører du ikke ved noget som helst mere resten af turen. Ja. Hvorfor gør han ikke det? Det er nogle ting, der ikke giver mening. Da de kører ud af den skov, der er det første, jeg tænker, det er, men hvordan fanden vil de ringe og få hjælp til midt uden skov? Ja, det var... Hvorfor tænker de det ikke selv? Når enhver, der sidder og ser den, tænker... Jeg tror ikke, du kan sige, hvorfor tænker de det ikke selv? Fordi jeg tror ikke, Thomas Bo, han har på noget som helst tidspunkt tænkt sig at ringe efter en ambulance. Han er pisselig glad. Jeg tror ikke, du skal give filmen så mange kvaliteter. Nej, det jeg bare mener, det er, at Pau, han tænker ikke over det. Det er Pau, der vil redde. Det er hans lille projekt. Mm. Det er sgu ikke Thomas Bo, det er hans lille projekt. Og han kan ikke finde ud af at tænke længere end sin egen lille fucking næste. Mm. Jeg grinte højlydt ved den scene, der kommer fra tankstationen. DK Benzin. Hos DK Benzin. Faktisk så går jinglen sådan her. Hos DK Benzin, der koster benzin det koster. Der er ingen rabatter og bonusfis. Til gengæld får du det til nettopris. Hos DK Benzin. Der sker det, de kører ind og i bagruden på den her, hvad er det, en 2CV? Det er en 2CV. Der sidder der to unger, der rækker fuck til Thomas Bo Larsen og Pau Henriksen. Og Pau Henriksen er sådan, det skulle gøre kraftedme med. Og så er ved at gå ud af bilen, hvor Thomas Bo er sådan, wow. Du skal ikke klare mig. De mener sgu om banditten derhjemme, du. Hvad havde han tænkt sig at gøre? Havde han tænkt sig at smadre børnene? Ja. Nej, jeg tror mere... Okay, her er min fortolkning af den scene. Ikke? Det er, at den 2CV bliver kørt af en gammel dame, ikke? Med børn på bagsædet, og det er ikke forsvarligt. Han synes, det er dødhammer nu forsvarligt at køre i en bil, der er så usikker at køre rundt i. Det er jo en dødsfælde. Ja. Han tænker, hvad tænker hun på? Ja, få de børn ud af den bil. Men det er jo, fordi han er jo relativt nyslået far, jo. Ja.
Så han, lige pludselig, da han ser børnene, så tænker han faktisk, det er ikke godt nok, det der. Det må, gøre, ja. Det må hun gøre bedre. Det eneste, jeg tænker ved den scene, det er, var det dig, der sætter DK-benzin igen. Alt andet er... Gud, er den lukket? Ja, det kan OK du ikke, nu. Jeg tror ikke, du kan finde DK-benzin mere. OK har taget over. Hos OK Benzin. Hos OK Benzin. Det ringer bare overhovedet ikke lige så godt. Den er død. Der ligger dommeren. Der ligger dommerne. Jeg har skrevet Johnny Deluxe. Hvorfor har jeg det? Nej, det har jeg også. Yeah. Det er fordi, at ham der, den irriterende ekstra med 70'er-garnet, han hører Johnny Deluxe. Yeah. Nå, ja, det, hvorfor de skal galt. Han høre den sang så højt? De kører galt, jo. Det er det, de gør. Nej, de brager ind i træ. De kører ikke galt. Pau kører galt med vilje. Ja. Fordi at han prøver... Det, måske vi lige skulle forklare lytter noget. Det, der sker, det er, at Thomas Bo har ingen intention om at vende tilbage til hende her. Og redde den patient, som må være død bag de kan ikke, de kan ikke få fat i... De aner ikke, hvad adressen er, da de ringer til 911, a.k.a. 112. Vi er i skoven, det er Sjælland. Ja. Hvad fanden? Ej, hvor er han irriterende. Jamen, så dum. Og Thomas vil ikke køre tilbage, men det vil Pau. Så derfor så tager Pau en drastisk beslutning og kører den her ambulance direkte ind i et træ nærmest. Fordi ja. Så redder vi alle. Og ja, Pau ender med at få en gren nærmest skubbet igennem hovedet. Nej, han får den ikke i hovedet. Man kan se, at den ryger igennem ruden, og man kan bare se, at Pau han ligger hovedet tilbage sådan her. Den rammer ham slet ikke. Men jeg spurgte tilbage igen og så, den gren kan ikke komme fra nogen steder. Hvis du lige ser den scene engang. Hvis du ser træet bagefter. Ja. Der er ikke nogen steder, hvor den gren kunne sidde. Nej, der er ikke nogen steder, hvor... Jamen, også da han tager den ud. Altså, det er sådan lidt... Lad os antage, at han har fået en gren i hovedet. Det er jo første gang i hele verdenshistorien, at der er et trafikuheld, der genereret så meget blod, jo. Det drøber han, det er sådan lidt... Kan I huske Psycho der, hvor han går... Det kan alle huske, hvor Christian Bale går mok med en motorsav. American Psycho. Det er jo lidt American det samme, Psycho. Det drøber pipler ud med blod over det hele. Ja. Det er jo helt overdrevet. Ja, men man kan da bløde ret meget fra panden. Jamen, kan man så det? Voldsomt, så du... Altså, det pipler jo ned af ham, jo. Det, ja, jo. Det er helt vildt blod. Ja, jeg tror... Ja. Altså, han burde være besvimet sådan et minut efter, det var sket. Men det vi også lige bliver nødt til at sige, det er, at på det tidspunkt, hvor Pau kører den der bil galt, der er de 2 minutter væk fra den syge mor. Og der igen, der sidder jeg og tænker på andre løsningsforslag, i stedet for, at det hele skal være sådan fucking... Hvorfor er det, altså, de er så tæt på. De har en bil derhjemme, som de kan køre afsted i. Ja. Pau, sæt nu bare Thomas Bo af. Tag penge, lad ham tage pengene, gå hjem til mor. Fordi det er også et løsningsforslag til sidst. Lad ham tage pengene, gå hjem til mor, køre ind til Kiel. Pau kører tilbage og redder hende der og stiger afsted. Men det tænker Pau ikke der, fordi han er blevet voldpsykopat. Jeg tror, han slår hende. Men det ligger ikke mærke til, at deres roller vender 180 grader. Det er Pau Henriksen, der er fuldstændig af kongen nu. Han er blevet fuldstændig psykopat. Han har taget Thomas Bo Larsens pistol. Og så siger Thomas Bo Larsen det samme, som Pau lige har sagt. Ja. Nu skal vi ikke køre over et bump, vel? Get it. Rollerne er byttet om. Ja, og i øvrigt, der hvor han skyder ind i ambulancen, han skyder 2 centimeter væk fra Thomas Bo Larsens ører, da han affyrer den der revolver. Trummehinderne burde være sprængt. Ja. Men generelt, Troels, jeg synes, du har ret i noget. Altså, der er et eller andet over det der med de skide brødre, de skal klare det her sammen. Der er ikke noget med at dele sig op eller noget. Altså, og jeg tænker, faktisk, de er jo brødre. Hvorfor kan de ikke dele sig? Kan de ikke samarbejde? Jeg har fundet på en anden titel til filmen. Den hedder Ambulancen, a.k.a. Thomas Bo Larsen, indser, at han burde have gjort det hele selv. Ja, tak. Tagline, selvgjort er velgjort. Fordi den her film, uden, altså hvis det kun havde været Thomas Bo Larsen, der havde lavet røveriet, kørt derfra hen til flugtbilen, kørt hen til mor og til Kiel, så har der ikke været nogen som helst film. Der har ikke været noget plot, ikke nogen film. Nej. Så var den lykkelig. De har reddet morgen. Sluppet for Pau, der som taber pistoler og bliver forelsket. Skyder og, ind i banker. Og laver lort i den hele tiden. Det er hele tiden the fucking... Ej, ham Tim, altså. Må jeg lige sige noget? Hvorfor kører han galt i den ambulance? Hvad nu, hvis han er totalsmadren? Hvordan skulle de så komme tilbage og redde ham der? Det er også det. Og, der er kun det, og de kan heller ikke redde ham der. Det er ilten er i ambulancen. Det er den ilt, han har brug for. Hvorfor er der ikke nogen, der ringer efter politiet, når det tydeligvis er en dårlig ambulance, der er kamufleret og kører rundt og skratter og har en smadret bilrude? Hvorfor er der ikke nogen, der rapporterer den? Men det er der, at filmens allerstørste grin kommer. Lige omkring der, hvor hele biografen grinede for første gang i filmen. Det gjorde de vitterligt, da du så det? Ja, det kan jeg huske. Fordi, og det kan jeg også huske fra traileren, der var 1 minut og 50 sekunder, at det er faktisk ret godt klippet sammen. Jeg tænkte, den ser sgu sjov ud i den film. Og de har præsteret at tage de 4 skæve grin, der er i hele filmen på traileren. Og den her scene, der er lige der, der tager Pau Henriksen, mens han bare, det vold bløder ud af hans fjæs. Det var finmaderne. Ja, og så siger han, hun skal ikke sidde og spise finmader nu. Og der grinede biografen, kan jeg huske.
Men det er jo også bare Thomas Bo Larsen. Det er jo Thomas Bo, altså fuldstændig. Han kan levere den sætning. Og også en meget sådan en blinkende lygteragtig joke. Virkelig Anders Thomas Jensensk. Ja, du skal sgu ikke sidde og spise fin mad nu, ikke? Fordi det er så utroligt dansk og dumt, men jeg vil bare sige, at selvom den her film, den virker som sådan en retarderet kærlighedsbarn mellem Anders Thomas Jensen og måske en dårlig film af sådan noget Tommy Wiseau-art, så synes jeg stadig aldrig, at jeg har set før i en dansk thriller en diskussion om fine mad. Og det får den her film. Mm. Det har jeg aldrig set før i mit liv. Det og det var lang tid endda. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Noget jeg tænker her, fordi der ræser de jo tilbage igen for at redde ham, som lå og var syg om bag ambulancen. Mm. De ræser tilbage, fordi at Pau, han sigter på sin bror, Thomas Bo. Med pistol, ja. Med pistol, så nu skal vi fandme tilbage og redde ham. Der er meget kort tid tilbage. Han siger på et tidspunkt, der er 2 minutter tilbage, mand. Vi skal bare ræse den. Jeg ser ham aldrig tjekke et ur. Et armbåndsur, en mobiltelefon, et vægur, et eller andet. Hvad har han sådan, passerer de et solur eller et eller andet, vi bare ikke ser? Eller hvad foregår der? Hvordan ved de på minuttet, at han har 2 minutter tilbage? Han kigger op på solen nu. Men vi bliver også nødt til at lave et callback til den der smadrede rode, og det, at de sagtens kan sidde og snakke, selvom de kører med høj fart. Altså nu er hele bildøren røget af efter det der færdselsuheld. Og stadig så kan de nærmest sidde og viske til hinanden og høre det hele. Det er bare så pisseirriterende. Jeg har en teori om, at instruktøren ikke vil have, at vi bondede os for meget til Helle Fagralids rolle, fordi i det, de kommer tilbage og får reddet manden, spoiler... Det er først, hun gør det, at svide den til. Hun, det er fedt. Pau spørger, er han okay? Fordi de tydeligvis har reddet ham, og hjertet begynder at slå igen. Og så siger hun, ja, men det var lige sidste øjeblik. Hvor det sådan, dude, come on. Ja. Han er kommet tilbage. Er hvad mere forlanger du af manden? Kan du så huske, hvad vores karakteren Tim, hvad hedder han? Pau. Hvad han begynder at snakke om? Ja, vores far, han døde, ikke? Og så røg Frank i spjældet. Og han siger så, altså Thomas Bo, ikke? Jeg tror, at han prøver at rette op på det med det her bankrøve. Ej, dude, nobody ask you. Har jeg ikke lige tidligere det her dårligdommerprogram sagt, at jeg var træt af, at de skal gentage, hvad den her film handler om, og så tager de tilbage igen til laden og snakker om, hvad den her film den handler om igen? Med ting, som vi godt ved. Mens de taler sammen der, Julie Helle Fagralid der, ikke? Og Pau Henriks, mens de taler sammen, der sidder hun og syrer ham i panden og giver med plaster på. Og Troels, jeg tænker, at det er noget, du har lagt mærke til teknisk, fordi klippet efter, der er alt blodet fra hans ansigt væk. Ej, ja, men hun, man ser faktisk, da man ser et skud over skulderen på ham, der sidder hun faktisk lige og tør ham lidt af. Ja, det er eddermame med dårlig ladet, Troels. Jeg spolede tilbage, og jeg så det ikke, Troels. Men jeg ved det godt. Det, fordi jeg sørger også til at tænke, hvad fanden, hvorfor nu har han ikke noget blod i hovedet mere, men hun har lige givet ham hurtigt. Jeg synes, det større spørgsmål, det er, altså, er et menneske, som ved så lidt om, hvad det er, der foregår i en ambulance, at hun er så hurtig til at finde nål og tråd frem til, og så lige hurtigt syrer ham op. Med sådan en kirurgisk præcision, bare lige... Jeg tænker bare, nu må det her stoppe. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Forstod I også filmsproget, det der med, at han rækker hende pistolen, og så træffer hun et valg, dreng. Hun vælger ikke at gøre noget. Det var meget subtilt. Du bliver nødt til at stoppe det der. Og nu har jeg så skrevet lige efter det. Hold kæft, hvor blev den kedelig. Og nu har jeg nærmest ikke flere notater. Nej, men må jeg lige sige noget? Der er noget, jeg undrer mig over her, fordi de kører selvfølgelig igen væk fra laden. Nu skal de have den her meget syge mand på hospitalet, i stedet for til mor og redde hende, så hun kan komme til sin operation. Der tænker jeg over noget, fordi lige inden de ligesom kører fra laden, der rører Thomas Bo ved en pose med noget vand, noget drop, noget et eller andet. Ikke? Så de har lige kørt 20 meter væk fra laden, så siger han, stop, jeg skal pisse, gemmer sig bag et træ, ser sådan lidt suspicious ud, kigger ud, og det ligner lidt måske, at han står med en pose og trykker det ud, i stedet for rigtig at tisse. Er det et setup til noget, jeg overhovedet ikke Det er et setup til noget, vi aldrig får et payoff på. Det må være, der må være noget de har filmet noget mere der, men har taget det ud, fordi de tænkte, det bliver for forvirrende. Fordi han kommer ind igen med posen, og jeg tænker, er det fordi, at vi skal se, at han har lukket det der indhold ud og prøver bevidst at slå manden ihjel? Men det, der bliver aldrig fuldt op på det. Nej, bare ikke mere af det. Det er rigtigt, det giver jo ingen mening. Han hopper bare ud og lige... Hey, stop, vi skal lige tisse. Tis. Vi sidder og venter. Ind i bilen igen, kører videre. Det var bare det. Men det er også her, de er ved at få den her utrolig gode idé. Eller, nej. Thomas... Hvad er der genialt ved den idé, Troels? Thomas Bo har endelig fået en god idé. Nej, det er ikke den idé. Prøv at høre, Thomas Bo siger, bare giv mig pengene. Hvad er der skrevet? Endelig en god idé for Thomas Bo. Han tager sig af mor, imens Pau tager sig af Helle. Men der har jeg så noteret lige efter det, der er skrevet, at det er en dårlig idé, fordi den dummeste af dem vil helt klart blive fanget. Og det er jo Pau. Who the fuck gives a shit det på det her tidspunkt? Han har fucket alt op for Thomas Bo. Selvfølgelig vil Pau skulle da ikke gå alene, men han kan jo ikke finde ud af noget som helst alene i den her film. Men det er en god idé for Thomas Bos skyld. Hvorfor prøver den her film at lave en kommentar til det amerikanske politivæsen? Der er aldrig nogen politibetjente i Danmark, der har sagt, vi forhandler ikke med terrorister. fucking retarderet skrevet det her. Nummer 1. Hvor er det dog utroligt dumt skrevet? Ja, for det første, det vil man ikke sige. For det andet, det vil du ikke sige til 2 bankrøvere. Som har 2 gidsler. Jamen for helvede. De vil jo gøre alt for at forhandle. Fuldstændig.
færdig. Men det bliver ikke ved med at være, hvis ikke I giver os frit lejle til Næstved. Terrorister? Hvad fanden snakker du om? Jeg er nødt til at høre, at gitterne er i live, før vi kan forhandle om noget som helst. Jamen, okay, og men... i så fald, det kan godt være, at det bare var et skælkeskjul. Altså, det kan godt være, at det bare var skuespil. Ja, men vi skal nok, I får lige, hvad de har lyst til. Men de vil selvfølgelig blive det snakket med eftermiddag. Ja. De vil aldrig sige, at vi forhandler ikke med terrorister. Jamen, det er jo... Boom, boom, begge to. Begge gidsler væk. Men så har vi ikke brug for dem længere, farvel. Nå, sur røv, dude. Kæft, mand. Det, de gør, ikke? Det er jo, deres plan er, eller Pau, han får den her idé. At snakke med politiet og sige, hey, vi har den syge patient nu her tilbage igen om i, bag i ambulancen. Vi kører ham til Næstved, yep. Næstved Hospital. Og så da de kommer til Skillevejen, så drejer de imod Faxe. Ej, hvor er det fordi sjovt. Der er også et hospital. Ja. Men ligner det ikke Bispebjerg Hospital, eller jeg tager jeg fejl her? Ja, jeg er helt sikker på, at det er Bispebjerg Hospital. Ja. Jeg har aldrig været i Faxe. Det ligner det meget. Jamen, det gør det nemlig. Ja. Jeg tror ikke, jeg har været ved Faxe. Det gør ikke filmen dårligere, end den allerede er jo. Det er en anden by. Det er rigtigt. Okay, men så Tim, han sidder og får lidt skidt, ikke? Så tager lidt lattergas. Vent lidt, vent lidt. Helt den sang, vi bliver nødt til at snakke noget andet med den der samtale med politiet gennem radioen der. Fordi ja. At først så siger de, at vi forhandler ikke med terrorister. Pau siger så, jamen vi kører ham til Næstved sygehus, hvis I kan lave, hvis I kan give os frit lejde. Og så, jeg kan ikke huske, om det er Thomas Bo, der ligesom siger, nu sluk en mobiltelefon, whatever, eller det er politiet selv, der spørger, hvor de er henne. Er det ikke fucking ligegyldigt, hvor de er, hvis de er på vej til Næstved sygehus? Det er sådan et ligegyldigt spørgsmål. Ja. Som bare skulle med i filmen. Som bare skulle med. Altså, det men af samme sådan, årsag, hvorfor er den der tissescene stadig med? Det virker som om, at de har smidt filmen ud for tidligt. Har instruktøren tænkt, det er sgu meget sjovt, det her? Det er sgu meget sjovt, fordi han står sådan og kigger lidt skålen frem, mens han står og pisser. Ja, og så intensiverer strålen lidt, som om, at han har præstationsangst. Måske er det det. Men skal det være lidt sjovt? Jeg forstår ikke joken i det. Det gør jeg ikke. Jonas, du er comic on hand her. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det heller ikke. Men kan vi snakke om den der lattergas? Jeg har skrevet, hvad fuck foregår der nu? Men skal vi lige være helt sikre på, at det er lattergas og ikke bare ren ilt? Nej, det er lattergas. Ej, det er 100. Okay. Og der har jeg skrevet gab med mange A'er, og så har jeg skrevet selv med den her meget lange, kedelige køresekvens, hvor der er solskin, og de tripper lidt på lattergas, så varer filmen kun en time og 15 minutter med den her lange scene. Hvorfor sniffer de gas? Og hvorfor siger Helle Fakralid den nævnyttige smat? Så kommer hun ud for bagerst i ambulancen og siger sådan noget. Man kan godt blive skæv, hvis man får for meget. Er det ikke det der pointen med fucking really? Lattergas? Yep. Really? Tak for det, doktor. Super fedt, du lige chimede ind og gav dine 2 cents med på vejen. Jeg, tak, jeg vil godt lige forsvare os. Hvis det er, at man er i en bil, hvor der er frit tilgængelig lattergas. Det, nu tager jeg udgangspunkt i mig selv. Lige meget, hvad jeg havde gang i, om jeg lavede røveri eller noget, så skulle jeg sagt huske, at have noget gratis lattergas. Så det synes jeg er fair nok. Og de er sådan Vestegns-agtige, du ved, med Brian-fraktur på den ene arm og sådan noget. Så det synes jeg faktisk er fair nok. Så det vil, den skal ikke kun sables ned, Jacob. Der må du også lige tage positiv ja-hat på. Jonas, han kigger i bagspejlet og ser Helle Fakralid med sådan noget bagbelysning og siger, du er sgu en engel, mand. Oh. Du er kraftet med en engel. Ej, hvor er den irriterende. Jamen, det kan vi godt blive nej, om. Prøv, det er irriterende, fordi han siger, hun er en engel. Hun er ikke divine intervention. Hun har kun fucket den her tur op. Hun er jo ikke dukket op som en engel og har frelst dem eller bragt et eller andet bud, som de er blevet. Nej, hun har bare fucket turen op. Hun er ikke en engel. Men han burde kigge op i det der spejl, og så sig en dæmon, eller sådan en djævel. En skrigende dæmon, der bare aldrig holder sin kæft på bagsædet, mand. Det er så pisseirriterende. Og så fisker de den her klamme madpakke frem igen, den fine mad, og sådan... Og hvorfor skal vi spise er det, nu? Med alle de ting er Pau og tabt. Pistol og whatnot. Altså, hvorfor den der... Hvordan er den der fucking madpakke overlevet alt det her? Jeg også, hvis moren hun også er ved at dø, så kommer hun sgu da heller ikke overskue at smøre madpakke. Det vil jeg også hvis man lige vender det lidt. Hvis hun har 14 dage tilbage, som de siger, hun skal til Kiel og have en canceroperation i maven, eller hvad det nu er, så kommer hun sgu da heller ikke stå og smøre fine mad. Nej, det vil jeg ikke. Altså, rent geografisk set, okay, nu må I lige hjælpe mig, fordi det er lidt op ad bakke for mig. Det her. Okay, lad os kalde det formiddag røvet i banken, ikke? Ja. Moren har smurt madpakken om morgenen, og så har Pau taget hele vejen ind til København. Det er jo en forholdsvis lang tur, åbenbart jo. Det er nogle sure mad. Der må lugte lidt af sådan noget spejepolitik. Fordi de kører og kører og kører fra København for at komme ud til den her mor. Men Pau har været der om morgenen og fået en madpakke. Ja. Og... det giver jo ingen mening. Hvor... Og det er ikke, fordi de har taget en detur, fordi at de har flygtet fra politiet. Hvem siger, at det er en frisk madpakke? Det kan jo også være, den har... Ja. Den ligger i køleskabet for aftenen inden. Ja. Eller fra dengang, at moren var rask. Ja. Og så ankommer de til Faxe. Jeg skal høre,
alt med den her situation. Jeg forstod ikke, hvorfor at de lige pludselig kørte op i politiet. Hvad er det, der foregår i den sekvens? Fordi han skal bakke ind. Ja. Han vil være praktisk at bakke den ind. Det skal man så... ikke være, når man har røvet en fucking bakke. Hvorfor skal de køre helt ind til hospitalet, de mongoler? Men prøv, der er så mange ting der. Fordi prøv, okay. Thomas Bo går ud fra at være praktisk at bakke den her skide lorteambulance ind i døren, så de kan hive ham der ud, stille roligt og sætte ham og så skride igen. Ikke? Så bakker de ind i en politibil. Shit, hvad gør vi så? Så prøver de at flygte. Ham på borgen der, han ryger sig sådan halvt ud af ambulancen. Alle pengene ryger ud. Så stopper de op. Og så Thomas Bro begynder ligesom bare at hive i borgen. Den skal bare ud nu, fordi så det kan komme væk. Men så begynder hele faklet at brokke sig i vildt. Nej, det kan jeg ikke. Han dør. Mm-hmm. Som vi har hørt tusind gange nu. Ja, prøv at de er lige ved siden af et fucking hospital. Det går nok lige. Fingers crossed. Ja. Vi kan nok lige bære ham 25 meter. Det man gør, ikke, det er, at man kører op på fortovet uden for, altså måske, hvad taler vi, 500 meter fra hoveddøren til hospitalet, får ham ud i al stilfærdighed, og så triller hun den borger op til hoveddøren selv. Ja. Og så kører de væk. Stille jamen, det er lattergassen. Ej, men nu stopper du. Jeg har så mange spørgsmål. Okay, hvis man speeder op på vej væk fra det hospital igen, med patienten om bag i den her borger. Hvordan kan en borger åbne sådan en dør? Den dør er, døre i hele verden, er den produceret til ikke at skulle kunne åbne, fordi en borger kajter rundt deromme. Hvor kommer pengene fra? Hvem helvede har lagt pengene om hos patienten og hende, som de ikke kender? Den kvinde, som de har mindst tillid til. Ja, det har man aldrig set heller. Nej, det har vi nemlig ikke set skid til. Vi har aldrig set, hvor de penge er. Og hvorfor de ligger i bagenden af den der lastvogn, det giver heller ikke nogen mening. Og for det tredje, politiet er de mest statiske klaphatte, jeg nogensinde har set. Ja. De bliver stående samme sted i 3 kvarter, mens alt dramaet udspiller sig. De står 50 meter væk og bare observerer to mænd skændes om, hvad de nu skal gøre. Men med deres pistoler fremme. Ja, pistoler fremme. Men hvorfor er det kammer helt over for Thomas Bo Larsen? Altså, han kaster håndklædet i ringen og tænker, jeg skal kraftedeme ikke i Vester igen. Så river han droppet ud af ham der, så han har for morforsøg. Og så siger han, det var min skyld, at far døde. Det var mig, der kørte galt. Han skruer jo helt op. Ja, han laver en Thomas Bo Larsen. Der er også en snak med, hvorfor det er, han... Thomas Bo Larsen siger, at redde moren var hans eneste chance for at få en familie. Men har han ikke snakket om en dame og en bandit? Jo, et barn. Han har en familie. Det er jo en familie, så var hans eneste chance for at få den familie ikke bare at lade være med at lave det kup. Men så er der jo så også det med, at det var Thomas Bo Larsen, der kom til at køre galt på motorcykel og dræbe faren. Og der har jeg så et nyt spørgsmål. Hvis skyld er det så, er det idioten, der har lavet sin alt for unge søn, givet ham lov til at køre den her motorcykel med ham på? Og hvorfor sidder faren overhovedet bagpå? Det er en meget interessant ting, vi også lige kan tale om. Hvorfor er den Suzuki-jakke ikke meget mere flænset end det der skide hul, der mangler på ryggen så? Ja. Hvis han er død af det, så er han jo flænset hen ad asfalten. Der er så mange mærkelige ting i den film. Jeg har skrevet, wow, for et twist, at vi får det her videre af Thomas Bo Larsen til sidst. En skam, at vi har med at gøre med en psykopat og en retard, så vi er ret ligeglade. Ja. Hvad synes I egentlig om Thomas Bo Larsens præstation i den her? For jeg synes egentlig, han giver sig 100%. Altså, jeg kan godt lide Thomas Bo Larsen den her film som det eneste. Ja. Altså, han går med det. Der er på et tidspunkt en dag et take, som jeg tror, instruktøren har taget med ud af forfængelighed, hvor han står og peger på ham med sin revolver, og så blæser der en pengeseddel ind i hovedet på ham, og Thomas Bo Larsen vifter den væk og bliver i karakter. Altså Thomas Bo Larsen er sgu til stede på et sæt, uanset om man giver ham lort eller ej. Personligt, hvis det var sket, og jeg stod på den her produktion, der var jeg flækket og grin og sagt, prøv, skal vi lægge den her film i skuffen? Ja, lige præcis. Kan I godt se det? Det har været sjovt og sådan noget, men skal vi ikke bare gå hjem og sige tak for i dag? Metatekstur, der er på et tidspunkt tidligere i filmen, hvor Thomas Bo Larsen har en pistol mod tændingen af Pau Henriksen, og så siger Thomas Bo Larsen sådan, det her projekt, det er kraftedder helvede. Jeg tror bare, at kameraet har rullet der, og det er Thomas Bo Larsen, der har udtrykt sin holdning over for den her film. Ja, det tror jeg også, Men det er jo her, hvor jeg så 100% får noteret, det går op for Thomas Bo Larsen, at han skulle have gjort hele lortet selv. Og det ender med at tage livet af ham. Det ender med, at alle omkring ham får ham dræbt. Kan vi lige snakke om Thomas Bo Larsen, han bliver skudt? Det kan ikke lade sig gøre, det skud. Nej, det har jeg også skrevet. Det er den mest sindssyge magic bullet theory, der skal tænke. Det er værre end Kennedy, det her. Kan vi blive enige om, det er den kvindelige betjent? Ja, fordi det er hende, vi klipper tilbage til. Hun er skudt uden om Helle Fakkerhed. Ja. Igennem patienten. Uden om Pau. Især uden om Pau. Og har ramt Thomas Bo Larsen et eller andet sted. I hjertet. Det kan ikke lade sig gøre. Skulle Pau have været ramt. Skarpskytte, somebody please call Mark Wahlberg. Det er der ikke nogen andre, der kunne gøre det. Lige præcis. Det er hvor mange meter tror du, der er? Men det er også det med en håndpistol, og der er måske... 50 meter i hvert fald. Vi ser pengesedler flyve rundt, altså, og der er helikopter helt lortet. Altså, de vindforhold at skulle ramme ham i hjertet på den afstand er for vanvittigt. Det er G.I. Jane. Det er G.I. Jane i Danmark. Jeg tror mere, det er sådan noget Wanted, hvor hun har
kurvet. Curving bullet, ja. Lige præcis. Og hun har taget med i sine beregninger vindhastighed og alt muligt. Det er så godt skudt. Apropos de her pengesedler, kender I historien omkring dem? Nej. Der var to fra den her film, der blev dømt for falsk mynteri. Nej. Jo. Det er løgn. Hvor er det fryd? Ej, jeg kan ikke lade være med at fryde mig. Rekvisitør og jeg mener, du er producent også. Det er rigtig svært at rejse til andre kontinenter, når du først er dømt for falsk mynteri. Den her film har sparket nogen bag i mere alvorligt, end man næsten kan tælle til. End dem, der har set den. Hvordan kan det lade sig gøre? Det, de trykte 100 kronesedler, hvor de så puttede ansigtet af rekvisitøren på, og ændrede sådan noget med eller noget blodbanken, eller sådan noget, skrev de på sedlerne. Ikke? Så blæser de her sedler rundt over det hele. De kan ikke samle dem alle sammen ind. De er long gone, nogle af dem, de er fløjet væk. Så er der en ældre mand, som går ind på pizzeria noget tid efter, og køber en sodavand. Og den bliver godkendt. Pengene kommer i kassen. Senere kommer der sådan en sag ud af det, fordi at pengene er ligesom blevet brugt. Spurgte det tilbage igen til den her film. Vi skal lige tale med jer. Så de blev dømt for falsk mynteri og dagsbøder. Nej. Høje beløber. Som om rekvisitøren ikke har været træt nok i forvejen. Jeg tror, den rekvisitør, han har bandet den her film rigtig langt væk. Fordi den scene er ikke det værd. Nu siger det bare lige. Den film er ikke det værd. Thomas Bo Larsen giver sig den her scene, ikke? Den er ikke det værd. Ej, det er fandme synd, det er. Ej, det er nu, okay, fordi jeg lagde ud med at sige, det er fryd, men det er fandme synd. Det er, altså, det er en grov dom. Det er ikke en, du lige... Jeg tror, det er svært at komme til USA for det første. At blive dømt for monetær kriminalitet, det er det værste nærmest, du kan blive dømt for. Den får man ikke vasket af. Kom de i fængsel, eller hvad? Nej, dagsbøder. Kun dagsbøder, simpelthen. Ja, det tror jeg. Fuck, mand. Jo, men fordi jeg tror, de har kunne se, at okay, de har jo ikke gjort det for at vil underminere staten. Nej, men de skal alligevel prøve omvendt. De skal alligevel gøre deres fucking arbejde ordentligt. Ja. Og jeg synes, det kan man sige. Det kan man sige, de har gjort. Nej, men man kan sige, de har gjort deres arbejde så godt, at det lignede den ægte vare men for meget. Men hvorfor? Altså, de kan jo virkelig ikke have tænkt sig om, fordi altså, hvis man ikke kan samle dem alle sammen ind, så, og man ved, man har printet en rigtig 100 kroner på, bare med lige udskiftet og noget men de har skiftet sådan noget 3-4 ting, jeg kan ikke huske. Det var ansigt, og de har skrevet nogle andre ting og sådan noget. Så man kunne også godt lige sende en løbeseddel ud og sige, vi har brugt nogle falske... Det tror jeg ikke nok. Nej, du kan ikke tillade dig bare at sprede sådan noget ud, bare for en løbeseddel. Nej. De skal fucking rydde op efter, så vil Bispebjerg Hospital. Undskyld, Faxe Hospital. Jeg ved det ikke. Så hvad nu? Så Pau, han kommer op på en borger og bliver trillet væk? Ja, han falder lidt om og bliver trillet væk. Og så lagde I mærke til scenen, hvor at Helle Fagerlid så løber efter ham. Der står en lille bitte gruppe mennesker, politifolk og nogle vidner og sådan noget, står og snakker sammen. Og Helle Fagerlid kunne reelt set have løbet fire andre veje hen til den her borger, som har været hurtigere. Men nej. Men hun står lige hun vejen. Hun vælger malerisk og skubbe sig vej igennem den her pøbel af mennesker for at komme hen til Pau. Fordi cinema. Ja, men lige inden der har der været en sød politimand, der har været over på den her varme sommerdag, hvor hun har en ulden jakke på og givet en lille tæppe på, fordi det har man jo behov for. På. Det har man som gidsel. Hvorfor skal hun have et tæppe på? Fordi de har set Die Hard. Fordi de har set Bad Boys, ja. Der skal man altid have et tæppe. Altså igen, det giver ingen mening. Kan I huske, hvad det sidste er, hun siger, den kære sygeplejerske Helle Fagerlid? Hun siger, din mor... Og så går hun, ej, det havde været sick burn. Nej, din mor, jeg skal nok tage mig af hende. Og hvad har vi også fået etableret? Hun har været på arbejde 3 dage, ikke? Hvad har hun tænkt sig at gøre med en ældre kvinde, som ikke kan blive kureret i Danmark? Euthanasia. Det er medlidenhedsdrab. Jeg tror, det er det, hun har tænkt sig at gøre. En hovedpude lige til ansigtet. Hun har masser af lattergas tilbage. Ja, det er hun kan jo ikke gøre en skid for helvede. Om hun så var en relativt dygtig sygeplejerske, så er jeg ret sikker på, at hun ikke kan levere noget inden for Danmarks grænser, som kan redde hende. Det kan være, det var begravelsen, hun vil stå for. Men det er det godt, jeg synes, jeg taler den her film rigtig meget nu. Jamen for helvede. Altså. Jamen prøv at høre. Pau er nu tilbage, ikke? Han er den eneste, der overlevede. Uden mor, hun dør jo. Thomas Bo er blevet skudt og dør. Og Pau ryger i fængsel. Og Pau ryger i fængsel. Han går nok 4 år og kom ud lidt før. Fra han måske 6 år ud for god Han bliver også udblokket i B-kassen, for han er en flot fyr. Han vil få meget pik. Han er en af de svage. Det vil han. Han vil få virkelig meget pik. Kan man ikke få sådan en sæbe, hvor der er sådan en snor, der ligesom løber igennem? Man kan have ham håndledet eller sådan noget. Det kunne han eventuelt ikke. Seriøst, Jacob, jeg har det som om, at du sådan sidder og trykker på en knap, du kender på Jonas, så du bare bliver fyret lort af. Sådan lidt klik. Ja, han kan godt, han er en svag, du. Han får bare... Nå, men det er så også det, ikke? Så er der credits. Og så er filmen slut. Ja. Yeah. Og moralen for bødelse betaler sig ikke. Er det bare der, vi er henne, det eller? Det tror jeg, det altså, er noget den stil. Drenge, hvordan kan en time og 15 minutter være dramaturgisk så dårligt sammensat? Interstellar går forbi et gif i forhold til den her film. Ja. Det er for sindssygt.
Alle Jean-Luc Godards produktioner samlet set er en fryd i forhold til den her film. Den virker så lang. Jamen, det er også fordi, der ikke sker en skid. Altså, det der greb med, at jamen, det hele skal foregå i den der fucking ambulance, det er jo verdens værste greb. Det ja, der har de virkelig dummet det sig. Det har de virkelig, fordi at den... Mest fordi, at jeg synes ikke, de gør brug af den ambulance overhovedet. Altså, hvis de nu havde gjort brug af nogle flere vinkler eller andet, det er jo bare fucking det der to skud op foran forruden, og så et skud hen over skulderen på den ene, skud hen over skulderen på den anden, ikke? That's it. Ja. Hvor gammel tror jeg, man skal være for at se den her film? Nej, man skal være 15, ikke? Mm-hmm. Fordi der er så meget blod. Fordi den er sat i et realistisk dansk miljø. Fuck. Og det er eddermame. Hvem har fundet på det? Er det et realistisk dansk miljø? Det er eddermame. Det er det dummeste, jeg har hørt i dag. De taler dansk. Og de banner på dansk, og der er håndvåben med i 15 år. Og der er et miljø, går jeg ud fra. Altså, prøv at sætte for 10 år siden, det er en sexløber, han rendte rundt med, og en relativt stor en af slagsen. Nu så jeg ikke, hvad det var for en, som Pau han tabte til at starte med. Men det er også bare det, bare sådan, at, men kunne de ikke have skaffet en 9 mm eller en art, altså en ordentlig... Hvad hedder det, inden der går for meget pistolsnak i det? Og Jesper Tøstesen, han skriver. Hvad hedder det, Jonas, hvad lavede du som, lad os sige, 13-14-årig? Vil du have kunne håndtere at se ambulancen? Ja. Det havde du kunne tage det, tror du? Ja, det tror jeg. Havde den givet dig psykisk? På det tidspunkt boostede Jonas jo selv biler, så... Nej, jeg kan få grævet, men jeg har ikke slagt af. Fedt. Men nej, jo, det tror jeg godt. Altså, jeg tror sgu ikke, man er... Jeg var så sart som 13 år, det tror jeg generelt ikke, der er så mange der. Det virker meget mere komisk, at der er så meget blod der med Pau, for eksempel, hvor det vælter ud af hovedet på ham, synes jeg. Ja, den er utilsigtet morsom, men slet ikke sådan The Room eller Vikingsaga-agtig. Overhovedet ikke op i det niveau. Jeg grinte flere steder, og det ene var det der med finemaden, og så var der det der med lattergas, som var så dumt, og så til allersidst, hvor Pau ud af ingenting siger, Frank, jeg elsker dig. Hvor jeg var sådan, skyd ham. Altså. Få det på ham nu ud af ja. Han er også bare så dum i starten hele tiden. Man tænker bare, det er sjovt. Altså, han kan ikke finde ud af at gemme en flugtbil. Men jeg bliver nødt til at tilslutte mig Troels råbekor, og så sige, at den her er altså ikke tiltænkt som en komedie. Nej. Det er 100% ment som en drama-thriller. Men... Og thriller-elementerne er i stadig... Ja, jeg vil ikke tilkende mig det der thriller. Ja. Men jeg synes... Jeg synes, at man kan føle, at de har prøvet at skrive en joke ind her og der, men det er bare det mest hjælpeløse jokes, jeg nogensinde har set i en dansk film. Altså, det skal du passe på. Vi har set mange. Ja, men jeg vil sige, selv Jensen og Jensen, der var jeg mere sådan klar over, om det her det er en joke, end den her. Jeg forstår godt, hvad du mener. Der sidder sådan mere sådan, hvad fanden skal jeg grine? Jeg har et citat her fra en films.dk-bruger, som delede en oplevelse, han har haft i Imperial-biografen. Nej, hvor fantastisk. Fordi der havde den her har ikke kørt i Imperial, vel? Øjeblik. Det gjorde den, fordi de havde et surprise, altså en surprise-aften. Du kommer ind, betaler fuld pris for en biografbillet, okay. Sætter dig ned, og så starter filmen. Det kan jeg bedre tænke. Så ser vi, hvad der foregår, ikke? Han skriver, jeg var inde og ses filmen til Surprise i Imperial. Det er muligvis den dårligste danske film, jeg har set i 10 år. Nå, men jeg holdt 25 minutter, og så måtte jeg bruge mit liv på noget andet. Det samme måtte en masse andre. Da jeg gik, der var en tredjedel af biografen gået. Tænk over det, inden du bruger penge på en tur i ambulancen. En tredjedel af biografen har forladt filmen inden for 25 minutter. Det var også det, jeg sagde, at jeg så den. Thomas Bo Larsen forsvandt også undervejs. Talk about a shitty surprise, ikke? Det er også noget på min 30-års fødselsdag, hvis jeg kom hjem og tændte lyset, og der blev råbt surprise, og så stod Osama Bin Laden der. Altså, det er også noget, hvor jeg tænkte sådan, det her, det gider jeg ikke. Det er jeg virkelig ikke. Det ville også være surt. Hvad så, hvis du havde lavet den her film, og så blev dømt for falsk mindreværdig? Nej. Ja, det er en fantastisk historie, det der. Jeg vil sige, den der, den tager prisen som den vildeste historie. Altså, vi har hørt nogle pænt sindssyge historier igennem det her. Det ville du bare have det, hvis du havde lavet filmen? Det synes jeg er meget stærkere spørgsmål. Altså, så, hvis jeg havde haft en karbord og et ræb, så havde jeg været med på jorden. Og det mener jeg. Hold da kæft. Han burde fandme finde sig noget andet at lave ham instruktøren. Men det gjorde han også. Han fandt over kanten, som er... Udover kanten. Han er overhovedet ikke så dårlig, men den er også dårlig. Men han har vundet en Oscar. Så vidt jeg husker, ifølge Sideburns. Han vandt i hvert fald rigtig mange priser for sin afgangsfilm fra filmskolen. Ja, altså det var en Academy priser. Award. Jeg ved ikke, om, er det det, man var kalder det en Oscar, uanset var det ham, om det... Der vandt? Var det for mellem os, eller sådan noget? Ja, sådan noget, ja. Noget ja, den var, det var i hvert fald nomineret. Prisvindende. Nå, hold i det. Sideburns, det her det kan vi klippe ud. Jeg skal bare lige vide, der er ikke en quiz i dag, er nej, det? Ikke i dag, nej. Okay, godt. Skal vi uddele en Søren Bredendal? Ja, du tage den? Vi skal uddele den her Søren Bredendal-pris. Og vi skal lige høre, Jonas, er du klar over, hvad Søren Bredendal-prisen er? Ja, jeg er fast lytter af podcast. Sådan skal det være. Prøv at høre... Jeg er sgu lidt lost på den her. Jeg bliver nødt til at høre, hvad I andre har at sige, fordi jeg kan ikke. Ej, du er forhåbentlig kun lost i den forstand, men du kan ikke finde ud af, om det skal være Pau eller Helle Fagrelid, ikke? Nej, jamen prøv at høre.
Sådan som jeg synes, vi har klarlagt, at den her pris skal deles ud, det er, man skal se filmen på grund af dem her. Enten fordi de er så dårlige, at det er sjovt. Men jeg synes, hverken Pau eller Helle Fagrelid er sjove i det her. Jeg bliver bare monster fucking irriteret på dem. Virkelig irriteret på dem. Og jeg synes ikke, at Thomas Bo Larsen, skuespil, hvor fint det er i forhold til resten af filmen, kan gøre op for det. Det er mit problem. Men filmens dogme siger jo, at... fordi det er jo en dogmefilm, må vi jo så konkludere. Der er kun fire figurer med i filmen, og det er dem, der er inde i ambulancen. Det er de fire, der er. Skal det være pølsemandens Ole Ernst, så? Ja, ved du hvad? Det er sgu det, vi gør. Jeg vil gerne sætte min nominering på manden med hjerteanfaldet. Ham fra Flækgaard-reklamerne. Der er også Lars Bjarke der. Ham, der spiller som statisten. Ikke? Der kommer ud og siger, hey, hvad så? Hey, skal vi lige ringe efter noget hjælp der, eller hvad? Nej, det kunne også være skridt. Det er den nye Johnny Deluxe-plade. Den er super fed. Der er nogle andre bud også. Ikke? Ej, jeg bliver nødt til at sige det, Pau Henriksen. Der er ikke nogen tvivl i mit hjerte. Altså, Helle Fagrelid kan jeg ikke holde ud at høre på. Men Pau Henriksen har så mange replikker, som han leverer så dårligt, at det er sjovt. For eksempel, hvad fanden rækker de fuck af mig? Nu skal jeg ud og teste de her to små børn. What? Jeg er glad for, at du har kunnet få noget sjovt ud af, fordi jeg... Nu er jeg så også set den tre gange så mange gange, som du har. Ja. Det er første gang, du så den, ikke? Ej, jeg får helt ondt i hovedet, ja. Når du siger det. Det er virkelig grælt. Men du siger Pau. Hvad med dig, Jonas? Jamen, jeg, Helle Fagrelid, der, hende havde jeg som om, ligesom da jeg så den der 1864 Ole Bornedals mesterværk, der havde jeg det på samme måde med hende der, der speaker, der er hovedpersonen, en af hovedpersonerne. Hun er også røvirriterende. Der har jeg det på samme måde med hende og Helle her. Men jeg tror, jeg tilslutter mig Jakob faktisk med Pau Henriksen, fordi jeg kunne faktisk godt grine lidt af, hvor dum han var nogen. Mm. Altså, han er ufrivilligt morsom. Mm. Så jeg tror sgu, det bliver Pau, der får... Og det fine med hans præstation er, det er, at man ved ikke rigtig, om det er med vilje, han spiller figuren sådan lidt tilbagesat. Jamen, jeg tror, han er sådan lidt borderline i virkeligheden. Det er derfor, han gør det så godt. Ja, yeah, I can't tell. Fordi han er helt far. Nej, men det han gør det. Hvad siger du, Jeg ved det sgu ikke. Jeg kan egentlig godt se, hvad I mener med ham der VVS'eren, fordi man har ikke lyst til at give det til nogen. Altså af dem, der er inde i ambulancen. Man har lidt lyst til at give det til en eller anden, der dukker op kort vej. Yeah, yeah. Som forresten, jeg har skrevet her, han kommer fra firmaet Henriksen og Olsen og VVS. Og ham kan man ringe til på 44 24 02 22. Vi opfordrer ikke til noget, men så ved I det. Og hvad hedder det? Den her håndværker, han gør det skide godt, når han er der kort, men vi kan ikke give det til ham, for han er der for kort. Og jeg synes også, at Pau, han skal tage den. Godt. Han skal have den. Så er det tre. Jeg er virkelig glad for, at I kunne finde noget positivt. Så ja. Når vi kommer til det sidste, som er tommelfingeren op eller ned, skal man se den her på Netflix. Der ligger den på den danske Netflix til fri afbenyttelse, hvis man har et abonnement, vil jeg mærke. Så kan jeg fornemme på dig, Troels. Hvis du får penge for det, så ja. Det gør vi ikke. Vi gør ikke, men det er bare, fordi vi er sådan selvpiner. Men hvis der er en eller anden, kommer ind og stikker dig en 100-mand og siger, prøv at gå ind og se ambulancen på Netflix. Ja. Okay, fint nok. Men i alle andre tilfælde, så hold dig langt væk. Ja. Hvad med dig, Sideburns? Da jeg så, de stak af i en ambulance og brugte blinkene til at komme frem af i trafikken, så tænkte jeg, yes, den danske Cannonball Run. Der bruger de også en ambulance til at komme hurtigt frem i ud at køre med de skøre, som den hedder på dansk. Det var så slet ikke den film overhovedet. Så nej, det skal du aldrig... Nej. Og hvad med dig, Jonas? Jamen, inden jeg vidste, at jeg skulle herind, der tjekkede så lige Netflix, hvad jeg havde givet den i karakter, og der havde jeg givet den én stjerne. Det er for meget. Ja, men jeg tror ikke, du kan give den nej, noget. Nej, du kan ikke. Jeg prøvede, tror jeg. Men jeg kan ikke anbefale den her skodfilm til nogen mennesker i verden. Ikke engang for at se den, fordi den er sjov skod. Nej, men det er nemlig det, der er problemet. Den er dårlig skod. Den mangler lige dårlig et eller andet, du ved, det mangler lige et eller andet, hvor man kan anbefale, hvis jeg kæft, hvor var det sjovt, der var det der et eller andet. Jeg har det med den her lidt ligesom, altså prøv at høre, jeg kan finde nogle positive ting at sige om selv de værste film. Jeg synes jo, The Room er et mesterværk i forhold til den her. Ja. Og jeg holder faktisk af at se The Room. Men jeg, med få undtagelser, så synes jeg, at Netflix, I skal droppe og have den her og Jensen og Jensen. Ja, fjern den for jeres udvalg. Jeg gider ikke se på det. Også fordi, altså, det er AIDS i filmform. Ja, og det, prøv at, Netflix, I ser dårligt ud med at have de her film. Ja. I ser skod ud ved at have sådan nogle film. Ha' noget respekt for jer selv, Netflix. Det er faktisk det, jeg prøver at sige. Prøv at lave nogle af de bedste tv-serier, jeg nogensinde har set. Væk med Jensen Jensen, væk med ambulancen. Og har I hørt, hvad for en tv-serie de genopliver fra slut 80'erne, start 90'erne? Full House bliver til Fuller House. Det var en april. Det er løgn. Gør de det alligevel? Det var en april. Var det det? Det er jeg ret sikker på. Oh, fuck mig. Åh, jeg troede lige. Jeg er 100% det, hvor det var en april. Hun har også stået i biluheld, hende der DJ. What? Nej. Er det ikke en and? Nej. Er du sikker på det? Ja. Vi optager ikke podcast nu, vel? Altså, jeg har ikke tænkt mig at klippe det her ud. Nå. Fordi at ham der for Saved by the Bell, det er ikke en 1. april. Hende der, der var storesøsteren
Hun kørte gal i biluheld. Nej, fordi Fuller House skulle handle om hende, så det var verdens dårligste aprilsnar. Eller så er det faktisk eller bedste. Ja, det er sådan noget. DJ kommer tilbage, and she's pissed. What? Jeg ved bare, Cyburns, han sidder og googler, om DJ er død. Det håber jeg kraftedeme, du gør, Cyburns. Den er god nok. Den er død. Ligesom ham der... ham, der skoldfucker damerne. Det var ham, der spillede Paul i Min Glade 60'er. Hvem skoldfucker? Nu stopper du. Det, nej, Marilyn Manson. Det var en joke, ven. Det var simpelthen... Prøv, Jonas, hvor kan man høre dig ellers? Ej. Det der... Ej. Det bliver du klippet. Jamen, du kan høre... Klippet ud. Jamen, du kan høre... Og værsgo. Du kan blandt andet høre mig på Rodeo, som vi sender. Jakob, det er sjovt, du spørger, når vi sender radio sammen hver lørdag fra 19 til 21. Så hvis der er nogen, der kunne tænke sig at høre, hvad vi laver ved siden af om lørdagen, så kan man jo gå ind og høre Rodeo. Og I bliver nødt til at høre, men de har seriøst brug for nogle fans, der snakker pænt til dem. Det er også en sjov joke. Nej, dreng, jeg ved ikke, om I har hørt det, men af alle de skrækkelige ting, vi har sagt, vi har været sådan, vi har sagt de mest ubehagelige ting. Og så er den ting, vi får en klage på, som vores chef havde fået en telefonsvarbesked, der varede i en evighed. Den gamle mand, der hisser sig op over, at vi har kaldt lytterne for nasserøve. Af alle det var de ting, en kraftedme, ikke? Jamen, det var med den på, det var lidt Thomas Bo Larsen. Og ved hvad det sjove er ved det hele? Jeg ved ikke, om man må nævne navn, det er også ligegyldigt. Men han kalder sig selv... Han hedder... Det er løgn. Men jeg tror ikke, det er den rigtige. Men mindre er den rigtige født i 62 som ham, så er der altså et eller andet... Jamen, det er... Ej, han er ikke på 62. Men ham her var på 62 og var sur på Rodeo. Drenge, det var en fornøjelse. Eller det var det så ikke. Det var en forfærdelig film. Men tak, fordi du kom, Jonas. Ja, tusind tak, fordi du ville være med, tak, Jonas. Det var en fede observation, du havde. Jeg synes, det var super hyggeligt. Og vi elsker, når folk hisser sig op. Dårligt, damerne. Og her til sidst skal vi huske at opfordre alle, der har lyttet, til at give os en rating og eventuelt en anmeldelse inde på iTunes. Og husk, 100 anmeldelser, det udløser 100 udgaver af Dårligdommerne. Og så kan jeg jo ikke fortælle Troels og alle andre den glædelige nyhed, at Fuller House rent faktisk bliver til noget, og at nyheder, der som regel dukker op den 2. april, ikke er en aprilsnar. Og så havde jeg oprindeligt tænkt mig at slutte af med et supercut af alle de gange Helle Fagrelid, hun skriger i den her film, men det blev simpelthen for irriterende at høre på. Så I får her afslutningsvis i stedet for en samtale om fine mader. Prøv lige at stoppe. Det er ikke en madpakke, det der, vel? Jeg har brug for noget sukker. Det er eddermame og løgn, det der. Det er ikke mor, der har smurt en madpakke til dig, vel? Hvor meget ved hun om det her? Ingenting, ja. Jeg tror, jeg er på aktiveringskurset. Du skal ikke sidde fin med nu. Får du den madpakke væk? Når du skal op med at spørge madpakke til mig efter ulykken. Ulykken? Hvad snakker du? En madpakke, det er, hvad fanden er det med ulykken at gøre? Jeg er sulten. Du skal også have noget at spise. Gør den mad.